Okay, i dag har vi fået til opgave at fortælle om arealet af en trekant. Og hvordan du regner det ud. Ser du. Du ganger højden. En halv. Ganget med grundlinjen, som giver arealet. Og når nu vi har fortalt det her, så vil vi gerne lige vise et lille eksempel. Og det er højden, som er 65 gange med en halv, ganget med grundlinjen, som er 50 cm. Og det er lige med 1625. Og så altså højden, det er den der. Grundlinjen, det er den der. Og det her, det er de forskellige forkortelser. Så vi siger tak.